Salling Entreprenørfirma er en virksomhed med godt 60 års erfaring inden for jordarbejde, kloakarbejde, anlægsarbejde og nedbrydningsarbejde. Virksomheden i dag råder over en supermoderne maskinpark, og derforuden har vi lige knap 40 medarbejdere, som er uddannet anlægsstruktør eller anlægsgartner, eller har som minimum 5 års erfaring. Vi har også 5 lærlinge, hvor de er uddannet anlægsstruktører og anlægsgartnere. Og så har vi flexjobber, som har været på kanten af arbejdsmarkedet, men som vi betragter som ordinære ansatte. Foruden at virksomheden tager et socialt ansvar, tager vi også ansvar på den grønne omstilling. Omkring vores nedbrydning genbruger vi 98% af vores nedbrydningsmateriale, som det er i dag. Omkring vores jordsortering, der genbruger vi næsten 100%. Vi sorterer det og genbruger det, så vi kan spare på vores råstoffer i hele landet. Har du et projekt, stort som lille, erhverv som privat, så ring til os og lad os få en uforpligtende snak.